Lige om lidt er det december, og så begynder vi rejsen frem mod jul, adventsmåneden. Alt det, der skal komme, adventus betyder det, det der kommer. I Præstevangen Kirke har vi i løbet af december planlagt mange ting. Så december er på mange måder en julerejse. En rejse frem mod det, som jo er julens budskab. Barnet i Bethlehem, barnet i krybben. Rejsen er jo måske noget mærkeligt noget at tale om i en tid, hvor vi ikke rigtig kan komme nogen steder, men det ændrer ikke ved, at juleevangeliet på mange måder og hele december også er en rejse. En rejse frem mod det, der betyder noget. Juleevangeliet, der går vi jo nærmest efter Josef og Maria hele vejen til Bethlehem, til det sted, hvor Jesus barnet bliver født, ind i kryberummet, ind i det sted, hvor det lille barn bliver født, og hvor vi jo også ser og tror, at her har Guds kærlighed vist sig for mennesker i verden. Det har jeg skrevet om her i det nye kirkeblad, som vil komme ind i jeres postkasser i løbet af de næste 14 dage. Og også hele december måned har vi gjort klar til at rejse. Vi har mange arrangementer. Vi har en rejseplan her i vores nye kirkeblad, så I kan følge med i alt, hvad der sker og alt, hvad der kommer til at foregå i Præstevangen Kirke her i december måned. Det store spørgsmål for mange er selvfølgelig, nu fortæller du om julerejsen og rejsen frem mod Bethlehem og rejsen frem mod juleaften, og bliver der så julegudstjenester? Og der er svaret, ja, det gør der. Der er en fin oversigt her i vores kirkeblad, som tydeligt hjælper til at give et indtryk af, hvornår vi holder julegudstjenester. Det gør vi lille juleaften og juleaften. Lille juleaften er der 2 gudstjenester, og juleaften er der 6. Der er tilmelding. Men kig i vores kirkeblad og vær rigtig hjertelig velkomne, når vi når frem til juleaften.